Jamen, en super kort intro til, hvordan man udnytter vores projekter. Og den er nemlig rigtig smart, men det smarte, det er jo sådan set, at man bruger den. Men for at bruge den, så starter man herovre ved computeren. Tæt på knappen her. Og vi skal bruge tastaturet, og vi skal bruge fjernbetjeningen. Fjernbetjeningen bruger jeg til at tænde projekterne med. Det gør jeg på den røde knap, trykker én gang, og når jeg skal afslutte projekterne eller lukke ned, trykker jeg to gange. Nu er det at væbne sig med en smule tålmodighed og vente på, at det hele starter op. Som man kan se, så er det hele startet op nu. Og nu handler det om betjeningen herfra. Og til at betjene, der bruger jeg keyboardet her. Og jeg bruger specielt funktionen, som vi kender den, trackpadden heroverfra. Og prøv at lægge mærke til, at nu kan jeg køre rundt med musen. Jeg kan starte forskellige ting og sager op. Nu starter jeg Chrome op. Fordi projekteren her, computeren her, er jo koblet op på internet, så jeg kan vise nogle forskellige ting. Der er en praktisk ting, som er vigtig at vide, når man er i det her view. Og det er, at den værktøjspalette, man ser over til højre, den er i vejen. Den skal jeg af med. Den her over. Fordi den skjuler sådan set for, at jeg kan scrolle på siden, som man kan se. Og måden jeg håndterer det på, det er egentlig, at jeg går over i venstre side, og så flytter jeg simpelthen ved at trykke med musen på pilen her, paletten herover. Og som man kan se, så har jeg adgang til at scrolle. Men lad os lige prøve at se en ting i forhold til det med lyden, som det sidste. Hvis vi nu går på YouTube, og vi vil afspille noget lyd. Så kan man jo se, at nu afspiller den her, men der er ingen lyd. Og det skyldes, at computeren er lavet sådan, at den er sat til projektoren op via det, der hedder HDMI. Og det vil sige, at den prøver på at finde en udgangskanal i forhold til projektoren. Og det skal den ikke. Den skal ud gennem højtalerne deroppe, de sorte højtalere. Og måden jeg gør det på, finder de her højtalere og får det aktiveret på, det er altså, at jeg trykker hernede i bunden af computeren på den lille pil her. Den er lidt svær at se, det er den. En gang, og så trykker jeg på det sorte ikon her, som står for VI. Der står der VIA HD Audio. Og når jeg trykker på den, prøv at lægge mærke til, så kommer det her billede. Og der trykker jeg simpelthen bare den første option af herovre. Default device. Catheterizing. We don't need nurses for that. But don't you have... I like what you've done with the place. Who's this? Og som man kan se og høre, jamen, så får man lyden på. Det er lidt svært lidt ærgerligt, at den ikke gemmer lydopstillingen og sådan nogle ting, men det gør den altså ikke. Det skal jeg nok få styr på ved en senere lejlighed. Men det er det, der skal til. Og så kan man jo næsten regne ud, hvordan det er at lukke tingene ned igen. Men ellers så er det, man går ned i venstre hjørne, trykker på luk computer. Finder fjernbetjeningen til projektoren, den ligger herover, og trykker to gange på den røde knap her. Sådan. Det var det. Thank you, that's all. Det kunne være sjovt, jeg tænkte på lige på dig igen, det kunne være sjovt at lave sådan nogle effekter, hvis du siger et eller andet. Ja. Det håber I er med på, og så laver kameraet lige den her. Ja, det skal vi passe på med, fordi hvis man nu ikke er med på det. Lyd får man på ved at køre ned i højre hjørne, trykker på den lille pil. Yes. Som udgangspunkt så er der ikke lyd på de her præsentationer, men det betyder ikke, at det ikke kan lade sig gøre for lyd på. Måden man gør det på, det vil jeg prøve at vise nu, men lad os starte med at gå på YouTube, så man kan høre, at der ikke er lyd. Hvis man er så vel og mærke kan høre det.